Goddag og velkommen i studiet. I dag har vi Frank Varm i studiet, og velkommen til dig, Frank. Tak skal du have. Hvordan er det at være Frank Varm for tiden? Jamen, det er da fint. Altså, jeg er jo på turné, og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg, i går var jeg i Aalborg, og så i dag i Aabenraa. Det passer mig rigtig godt. Altså, jeg har jo familie og to børn, og det er rigtig dejligt at være sammen med dem. Men en gang imellem er det også dejligt lige ude at køre en tur. Så er det lidt ro, nemlig. Dit show hedder jo Upassende. Ja. Men hvad er det egentlig, der er så upassende? Jamen, altså, i showet der er det jo de ting, jeg snakker om. Og man kan sige, at alt rigtig sjovt, synes jeg tit, er lidt upassende. Det er jo, når man siger noget, som man måske ikke helt må. Det bliver sjovt. Sådan synes jeg tit, det er. Når man går lige til stregen. Og det gør jeg nok nogle gange i løbet af showet. Hvad er dit formål med showet? Jamen, altså i første omgang er det jo altid folk til at grine. Det er simpelthen det vigtigste. Og så kan man da godt lave alle mulige overbygninger sidenhen. Jeg vil da gerne have, at folk måske bliver lidt mindre bange for det upassende. Fordi samtidig er der faktisk både noget underholdende i det, men der er der også samtidig en lille sandhed i det upassende. En gang imellem, så siger man noget, der er upassende i øjeblikket, men så på den lange bane viser det sig måske, at det var egentlig meget fornuftigt, og så bliver det pludselig passende. Altså, hvis vi skal tage et eksempel, ikke? Altså, at kvinder må tage et arbejde, det var der for 100 år siden utroligt upassende. De skulle da bare blive hjemme og røre i gryden, ikke? Og hvis man sagde, at kvinder skulle have lov til at arbejde og have penge for det, så var man da utroligt upassende. Nu er det da meget rimeligt, synes de fleste. Hvor fik du idéerne til? Det er altså, det er jo sådan, jeg går jo bare rundt ligesom alle os andre, og så en gang imellem, så er der et eller andet, man støder på, som man synes er sjovt, så får I til at grine. Og så tænker man, hvis jeg griner af det, så er måske også andre, der gør. Det kan man håbe på i hvert fald. Og så tager man tit udgangspunkt det liv, man har. Altså for 10 år siden, der var jeg alene, der var jeg single, så snakkede man meget om at gå i byen og feste og drikke og score. Nu har jeg de her to unger og en sød kone, ikke? Så snakker man meget om at sidde i huset, ikke? Fange dræbersnegle ude i haven, bakke en bil ind i naboens indkørsel, så han bliver sur. Sådan nogle ting. Lidt mindre dramatiske ting. Yeah. Men det er stadig et liv, jeg har jo. Hvad er det mest upassende, du nogensinde har sagt eller gjort? Jamen altså, det er et godt spørgsmål. Jeg har sagt rigtig mange upassende ting i tidens løb. Mange af tingene er røget ind i klovnserien. Altså, eller i stand-up-showet, så snakker jeg om det der. Jeg tror altid, jeg har tænkt lidt, det kan da ikke skade noget, man lige siger, det er højt. Men det kan jeg så faktisk somtider. Der er nogen, der faktisk somtider kan blive sure på en, hvis man siger det, man ser. Jeg vil jo gerne komme med et helt konkret eksempel. Hvad kunne det være, ikke? Altså, hvis jeg nu under det her interview pludselig slog en ordentlig skid, altså, så ville det jo være en lille smule upassende at gøre det foran et fint kamera, ikke? Men samtidig vil det så også være en lille smule morsomt. Altså, fordi man ikke må, så er det sjovt at gøre det. Hvad er det mest upassende, jeg kunne finde på at gøre lige nu? Men det var at slå en skid så stor, den stol den væltede bagover. Så ville jeg grine. Okay. Ja. Du behøver ikke gøre det, Tanja. Du skal ikke. Nej, det havde jeg ikke tænkt mig. Bare roligt. Du kan også tage det der vand, der er slynget i ansigtet på mig, ikke? Det ville da også være upassende. Så ville jeg tænke, hvorfor gør hun det? Men det kan da godt være, at det ser rigtig sjovt ud. På kamera, når man ser det i tv sidenhen. Så der kan godt være, at folk vil grine vældig meget af det. Jeg har jo selv diagnosen borderline. Ja. Og det vil sige, at jeg samtidig har humørsvingninger. Ja. Har du også samtidig humørsvingninger? Ja, det skal jeg lige love dig for. Jeg er da tit glad, ikke? Men jeg kan også være rasende over et eller andet, der ikke fungerer. Jeg prøver så at gå i et rum lidt afsides, når jeg bliver meget hissig, ikke? Fordi det er næsten synd for andre mennesker, de skal se på det. Men Jeg kan blive meget aggressiv, når tingene ikke lige flasker sig. Men det kan også være, at jeg har noget borderline. Hvem ved? Det ved jeg ikke. Nej, men når man lige inden man skal på scenen, eller lige inden man skal præstere et eller andet, så kan man jo godt være lidt presset. Ja. Og der skal man lige passe på, at man ikke eksploderer over ingenting. Ikke? Det kan være, at jeg får et rum, hvor der ikke er hverken kaffe eller chokolade, eller det er koldt, og der skal jeg så sidde og vente 2 timer, inden jeg skal på. Så kan jeg godt blive hissig. Eller at der ikke er ordentlig lyd i salen, eller altså, der kan være mange ting. Så lige inden man skal på,
så skal tingene helst bare flaske sig. Og hvis de ikke flasker sig, så kan jeg godt blive meget arg, ikke? Altså, på vejen herned tabte jeg en kop kaffe ud over mig selv i bilen, ikke? For, på motorvejen, ikke? Køre 130 km i timen, fordi jeg lige skal ringe lidt mobiltelefon også. Det er altså, nok heller ikke. Så får jeg straffen lige på stedet. Nej, det er meget dumt. Så smart. Nej, ja. Det er ikke smart. Og der bliver der rasende ind i bilen. Så det er jo nærmest udviklet til en livsfarlig situation, fordi jeg både skal tørre kaffe op og afrunde en telefonsamtale, og samtidig med at skælde ud på mig selv. Men så kan man jo også sige, at det man ikke må det, og så hvis man ikke havde gjort det, så havde man jo heller ikke stået i situationen. Nej, det er rigtigt. Man har kun sig selv bebrejdet samtidig, ja. Og blive sur på. Mm. Det bedste er, når man kan give andre skyld. Det kan jeg godt lide. Men altså tit er det bare mig selv, der er egentlig skyld i det. Kommer du upassende mere frem, når du er negativ? Ja, det synes jeg da. Altså, der er jo... altså, man skal jo ikke være ked af en gang imellem at være negativ, vil jeg sige. Nu er jeg godt klar, vi hedder TV Glad her, ikke? Men altså, der er altså også noget godt TV i at være TV sur en gang imellem. Og det er jo fordi, når man er negativ, så... der bliver man ofte sådan en lille smule aggressiv også. Og der kan faktisk være en rigtig sjov lidt aggressiv. Altså komikere, der er sure på scenen, de er tit sjove at se på. Altså hvis man er alt for tilfreds hele tiden, så kan det være dejligt og hyggeligt at se på, men det er ikke altid så sjovt. Altså Anders Sand er også altid sur. Det er fordi, det er sjovt. Han rasner et eller andet. Ja. Altså når man bliver vred, ikke, så er det jo der, så mister man sin selvkontrollen. Så kommer man til at sige noget, man ikke må. Ja. Og det er jo der, det upassende selvfølgelig kommer. Det er jo, når man er sur, så mister man kontrollen, og så gør man noget, man ikke skulle gøre. Og i øjeblikket der er det så uheldigt, ikke? Men når der er gået nogle år, så er det noget, man kan grine meget højt af. Jamen, hvorfor er det, de forbudte tanker og skrister handlinger er sjovere, end de tilladte? Måske fordi vi jo alle sammen har de forbudte tanker, og det er jo ikke, der er så en, der siger dem højt. Så bliver alle lidt forskrækket over at høre det sagt højt, samtidig med, at der også er en lettelse i, at andre også har tanken. Så det er både en chok og samtidig en glæde over, at andre også kan tænke noget forkert. For det viser sig altså, når man snakker om de forkerte ting, alle tænker det. Alle kan have lyst til at skubbe nogen en gang imellem, så de falder. Hvad skal der ske efter din turné? Så skal jeg i gang med at lave en klovnfilm. Vi har lavet én klovnfilm, så skal vi i gang med at lave en til. Mig og Kasper Christensen. Ja. Det glæder mig meget til. Så... vi sidder og skriver lidt på filmen nu, og så regner vi med, håber på, at vi skal optage her i efteråret. Så der kommer en film til næste år. Ja, men det lyder da spændende. Ja, jeg glæder mig også rigtig meget. Så... det bliver sjovt. Jeg bliver dummere at se på end nogensinde. Er det en direkte fortsættelse, etteren, eller er det en helt ny historie? Ja, altså jeg vil jo rigtig gerne svare på det. Jeg skal være lidt forsigtig, fordi det skal helst være en overraskelse at gå ind og se filmen. Men jeg kan godt, uden at sige for meget, kan jeg godt sige, at vi fortsætter, hvor vi slap. Så det er en fortsættelse af historien. Det kan jeg godt sige. Men i modsætning til film nummer 1, så kommer film nummer 2 til at handle meget om Frank og Kaspers venskab. Der sker noget forfærdeligt imellem de to. Okay. Noget, som ikke er så godt. Og det og så handler filmen lidt egentlig om, at man skal være god til at tilgive sine bedste venner, selv deres største fejl, hvis man vil have venner her i livet. Hvor meget Frank Hvam er der i forhold til ham, Frank Hvam fra Klovn af? Hvor meget minder I om hinanden? Jamen, lidt for meget, vil det svært at sige. Altså, bortset fra, at jeg jo ikke har dummet mig, mens vi sidder her. Altså, ikke jeg selv har opdaget det i hvert fald. Men jeg er ikke helt så dygtig sådan... socialt, som min kollega Kasper Christensen. Altså, jeg kommer samtidig til at sige forkert. Jeg kommer samtidig til at sige forkerte ting i forkerte steder. Og det gør jeg i virkeligheden, det gør jeg også i Klovn, ikke? Men altså, i Klovn, der er det hele sat lidt på spidsen. Altså, at vi tager den lige et skridt længere ud, end
end jeg har opført mig i det virkelige liv. Altså, jeg har jo aldrig skidt i en kattebakke i det virkelige liv. Nej. Det har jeg ikke. Selvom jeg har haft lyst til det. Jeg tror, det var alt, vi havde for i dag. Så tak fordi, at du gad at bruge noget tid på at komme her. Så det var en fornøjelse. Jeg har en gave til dig. Nå, så, ja. Hvor dejligt. Så. Er den upassende? Nej. Nej, hvor dejligt. Har I spist de fleste af dem selv? Ja, jeg har også en rigtig gave til dig. Nå. Det var måske lidt upassende, at halve posen var spist. Så. Ja, det var også meget godt tænkt, så. Det synes jeg. Men jeg vil da gerne spise dem alligevel, selvom der er kun nogle ganske få tilbage. Det må du også gøre. Og også tak for den her meget, meget fine gave. Tusind tak. Sådan. Noget i den retning. Det er sådan cirka det, jeg hedder.